Har du ingen? Hvis den skole, ved du, på alle de hus, der nu kan jeg ikke Hej Maiken. Sig noget. Du skal på fjol. Den var jo ved at flyve til. Det var ved at flyve. Det var da ikke så galt 87 kroner. Du får en fritter og en ølse. Og I får en fritter med en til verden. Nej, for mig du vil ikke ølse. Nå, så tager jeg bare det. Ja, så tager du bare en fritter også. Det gør jeg også. Ja, vi får et fad. Det er alt for dyrt at købe 2. Så tyk på uge og ligge i æsken der. Nej, nu får du lov til at finde. Nej. Eller sole. Nej, du smasker. Eller... Og lige pakke sorbet i munden. Hvad er det for en dyr? Det er en, sådan set kan man sige. Det er dig, det er et stankelben. En af kong Gulerod stankelben. Det er mig, det er et stankelben. Det er kong Gulerod til at komme. Far, det er mig, for det er et stankelben. Det er ulækkert, altså. Se sådan noget.